hash, chill, marijuana, skunk. It's some good shit, motherfucker. Det er Guds gave til mennesket. Det er fra jorden. Det gør dig dejligt tilpas. You know? Smoke one, roll one. Hej, mit navn er Pallan, og jeg vil fortælle jer lidt om bivirkninger hos hash. Og jeg starter ved hjertebanken. Hash giver en hjertebank, det vil sige, at du får en høj puls, og man begynder at hoste, svede og ryste. Og derudover så kan du få svært ved at orientere dig, og du kan have svært ved at styre dine bevægelser. Og hash går ind og skader meget hos lungerne. Faktisk så svarer at ryge en joint, det svarer til at ryge 5 cigaretter. Og marihuana røg, det indeholder ca. 50-70% flere kræftfremkaldende stoffer end en almindelig cigaret. Derudover så ændrer hash noget i dine sædceller. Det vil sige, at du kan blive midlertidigt steril eller permanent steril. Og sådan bivirkninger på kort sigt, det kan være panik og angst, og du kan få depressioner. Og som sagt, længere reaktionstider, svært ved at styre bevægelser osv. Og scroller vi ned der. Så på lang sigt, så var der det med dine sædceller, du kan blive steril, du kan få et dårligt immunforsvar, det vil sige ligesom mig, jeg er meget syg. Derudover så er der dannelser af flere unormale celler i din krop, og du kan få svært ved at tænke klart. Hvis du har røget hash, så går der cirka 1-2 uger, før du kan sådan koncentrere dig rigtigt igen, og din indlæringsevne den er på plads igen normalt. Og så er der den frygtede hashpsykose, som vil sige, at du kan blive såkaldt psykisk syg. Og ja, det var sådan set det. Ja, det var alt, jeg havde at sige for i dag. Tak for det. Ja, mit navn er Fedeberg, 17 år. Jeg rører hash til dagligt. Nogle gode ting med hash. Du bliver dejligt doven af det. Du bliver afslappet. Mister lidt hæmninger. Det er en fordel ved damerne. Det var derfor jeg startede, for lige jeg var nervøs, skidegenert. Så røg jeg lige lidt tjal, og så måtte man blive en losing i sig i ny og næ, men det gør dig dejligt lus, og man slapper af, og din krop er bare dejlig. Det er som at være i heaven. Lige puff lidt en gang imellem, så er du bare klar til et eventyr af den anden verden. Du opfatter ikke noget skidt i verden. Du flyver rundt på en sky, det er fantastisk. Du går igennem det hele. Godt. Jeg hedder Klum. Jeg har det ikke så godt lige for tiden. Jeg har røget for mig til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg skal ikke. Jeg har røget for meget. Nej, for fanden! Nej! Jeg skal ikke gøre det. Hvem er det? Jeg kan også. Kommer Fedeberg, eller? Ja, det var kraften, man skulle have med de fede droner. Kommer der? Ja, Hvor så? Du er stadig før de fede droner. Få noget shit. Ja, du godt, men du skal jo give 100 kroner for det. Du får den næste gang. Jo! Kan jeg få den, eller hvad? Du kommer til at 100 kroner næste skylde. gang. Du kommer til at skylde, og du ved det. Ellers skal din fede deller have dit fede drog. I får den næste gang. I får den næste gang. Godt. Stop! It's some good shit. Oh, you know, it's the best. Men så fed, prøv lige at lade mig få liv af den der, mand. De fede droner. Fucking up the rotation. Fuck, det var
Nu spørger jeg dig, hvad er det der, du har der? Jeg synes, det godt, det ligner noget tjal, hva'? Krafthelvede. Jeg spørger, hvad er det, du har her? Krafthelvede, jeg er ikke... Skal du fucking spille fucking sej, eller hvad? Det er min første. Det er min første, mand! Fuck dig! Jeg kan ikke spørge! Du skal skyde mig i Hvor fucking ind til dig, mand! Du er noget! Du er noget! Du er noget! Jeg sidder her med den nye held i Vejgaard, Eddie Kofod, han har lige fanget Alibaba og hans venner. Hvad har du at sige omkring det? Jamen altså, jeg har jo ikke så meget at sige andet end det er selvfølgelig godt at fange nogle af de fede svin der. Men altså, ja, som sagt, det er jo godt at fange nogle af de store fede gutter, som der virkelig er de farlige her i byen. For eksempel, som jeg fanger Alibaba her, der er også en, der går under Tobias Fede Jonsen her. Så det er selvfølgelig dejligt. Det er selvfølgelig en rigtig dejlig ting at fange de her fede svin, de fede ovle her. Nu? Ja. Jamen så... Prøv lige at komme om igen. What the fuck? Kommer fede, eller hvad? Kommer Amin Jensen? Fede der! What the fuck, man? Hvad er der, mand? Hvor tripper I? Vi tripper det ikke overhovedet. Det er shit. Jeg skylder. Hvis ikke du kommer med de fucking penge, så skal jeg din fede, eller er fed. Hvad er det her? Jeg spørger dig nu! En chance! Lykke dig med Fuck dig! Fuck dig! Jeg skal ikke skyde ham i hovedet.